Velkommen til anden lektion. Og til jer i døren, jamen kom indenfor, der er stadigvæk enkelte ledige pladser i Manesien. Sidste gang, der talte vi om kursusintroduktion, vi talte lidt om betonens historie, vi talte lidt om materialerne, og så nåede vi også at snakke lidt om sikkerheden. Det var muligvis mest mig, der snakkede. Og så fik jeg et par gode opgaver at regne. Sidste gang, der snakkede jeg i 2,5-3 timer. Fremover, så er jeg færdig senest klokken 3. Og det vil glæde jer, at jeg plejer at kunne få tid til at nå et eksempel eller to. Sådan til at supplere jeres udmærket lærebog. Der har været lidt diskussion, var det årgangen 2008 eller 2009, man skulle have. Og jeg havde egentlig sagt, at den fra 2009, det er nok bedst, der er trykfejlene rettet i. Jeg kan sige, det er de ikke. Der er ingen forskel på 2008 og 2009 udgaven. Der er det samme antal fejl i begge to. Til gengæld ude på pensumlisten, nederst nede, der står to links. En, der er til forlagets oversigt over trykfejl. Ja, de kalder det rettelsesblad, men de lever også af at sælge det. Og så er der et andet link til min ekstra trykfejlsliste, som indeholder det, som vi ellers får identificeret af fejl. Men i dag, der skal vi i gang med at regne på konstruktionerne. Og I kan måske huske sidst, jeg talte om, så der var forskellige tilstande. Der var for eksempel anvendelsestilstanden. Anvendelsestilstand, det er simpelthen den dagligdags tilstand. Det er den, hvor man ikke så meget bekymrer sig over, hvad kan bjælken bære? Man bekymrer sig lidt om, jamen, hvor elastisk er den? Altså, har vi lavet en bjælk, eller har vi lavet en etageadskillelse? Kan vi mærke, den giver sig, når vi går på den? Gynger det hele? Det kan være meget ubehageligt. Er nedbøjningerne generelt for store? Det kan også være meget ubehageligt. Vi er også nødt til anvendelsestilstand, som er den helt dagligdags, som er den gennemsnitlige tilstand, og snakke om nedbrydning. Nedbrydning af beton er normalt noget med korrosion af stålet. Det sker ikke på 3 sekunder. Det sker over en årrække. Det vil sige, det er mere gennemsnittet, vi er ude efter. Så anvendelsestilstand, det er 100%. Det er anvendelsestilstanden. Vi bruger middelværdier, hvis vi kan få fat i dem, og ellers så bruger vi de karakteristiske. Ofte er vi nødt til at bruge de karakteristiske, fordi det er dem, der bliver deklareret. Vi prøver ikke så meget nødvendigvis at regne på den sikre side, vi vil bare ideelt set have det bedst mulige bud. Vi bruger aldrig partialkoefficienter, og vi bruger altid linear elastisk materialemodel for betonen og for stålet. Det lød jo simpelt. Det er nok også derfor, jeg kommer igennem det i dag. Vi genopfrisker lige de grundlæggende krav. Jeg nævnte det sidst, men vi tager det lige en gang til. Vi taler om holdbarheden, deformationer og materialemodeller, og så skal vi regne på det urevne tværsnit og det revne tværsnit. Og hvorfor det? Jo, fordi når vi starter med at lægge en belastning på en bjælk, så får vi små spændinger. Så får vi meget lidt træk i betonen. Det klarer den fint. Indtil et eller andet tidspunkt. Så er der for meget moment på. Så får vi en trækspænding i betonen, som overstiger trækstyrken. Og hvad sker der så? Jamen, så revner det. Det her er en bjælk, der har været bukket den vej. Så revner det i trækzonen. Og det øjeblik, det revner, så har betonen ikke mere styrke. Og så vil en bjælk styrte ned, hvis ikke det var fordi, vi havde noget armeringsjern støbt ind her. Stål er rigtig godt til at tage træk. Beton er ikke ret godt til at tage træk. Både stål og beton kan selvfølgelig tage trykket. No problem. Men det er altså billigere at bruge betonen til at tage trykket, end at bruge stålet. Hvis det var billigst at bruge stålet, så var der ingen betonkonstruktioner. Så var det alt sammen stålkonstruktioner. Meget naturligt. Det er jeg selvfølgelig glad og taknemmelig over, at betonen er så billig. Så jeg har noget at snakke om her.
Okay, grundlæggende krav. Hvad kræver vi af sådan en konstruktion? Jo, hvad var det, jeg sagde? Vi kræver, at vi bruger en gennemsnitsvurdering. Vi lader den være udsat for de påvirkninger, man med rimelighed kan forvente. Der, hvor I sidder. Et af jeres anvendelseskrav, det var for eksempel, jamen det her sæde, det skal ikke give sig alt for meget. Og det må helst heller ikke bryde sammen, mens I sidder der. Og det er vi ret sikre på, det gør det heller ikke. Men omvendt, hvis I danser på sædet, eller sidder der med tre fede kærester på skødet, jamen så kan det godt være, at vi er ude over det, vi kalder en forventet belastning. Så er det en ekstrem belastning. Jeg vil sige, det er en ulykkesbelastning. Og så skal man skære ned på antallet af kærester. Ja, vi bruger middelværdier, og vi tjekker, om de der anvendelseskrav under normal brug kan opfyldes. Det var nedbøjninger, det var svingninger, det var revner. Det her overhead så I sidst, og I kan måske huske vores lille elegante film med de tyske fodboldtilhængere, som hoppede på stadion. De havde ikke et komfortkrav. Vi andre kunne bare ikke lide, hvor meget det gav sig. Den anden fik vi ikke set. Det er den her Millennium Bridge. Smuk, spinkel bro åbnet i år 2000. Første bro over Themsen i løbet af 100 år. Og jeg har en lille video fra åbningsdagen. Og hvis vi gør den lidt større, så kan folk godt se det. Lidt grovkort. Nu sætter jeg pinden på her, så I kan se ligesom. Prøv at se, hvor det svinger frem og tilbage. Det her er altså ikke filmmanden, der har en urolig hånd. Det er broen, der giver sig til at svinge fra side til side, fordi folk flytter vægten fra fod til fod. Jeg vil sige, det var der nok ingen af dem, der havde regnet med på det, der havde tænkt sig. Prøv at se, det der, den der stakkels gamle person der. Hun er jo simpelthen nødt til at klamre sig til gelænderne, for ikke at skvatte om i folkemængden. Fint og nydeligt beregnet på computer og optimeret, men computer giver en det svar på de spørgsmål, man stiller. Og der var ingen, der havde stillet spørgsmål. Hvad nu, hvis belastningen svinger lidt fra side til side? Har var noget galt med komforten? Ja, det er dejligt rigtig godt, ikke? Vi taler nok om sådan en 10-20 cm svingning fra side til side. Det var ikke, fordi udbøjningen var for stor, men frekvensen var dårlig. De fik store svingninger i det, når den begyndte at svinge fra side til side. Så begynder folk at rette sig ind efter det, og så gør det svingningerne værre. Kan I komme ud for den slags, hvis I laver noget lidt mere normalt? Ja, hvis I bygger noget med lange spænd, for eksempel 10 meter spænd, huldæk, det kan godt være, at man får nogle lidt ubehagelige svingninger, og jeg flytter mig lige. Ah, det var et lydmæssigt bedre punkt. Jeg kan sige, at jeg arbejdede i Rambøl. Vi flyttede ind i noget af det nyere, og efter et par uger, så må vi flytte vores mikroskop. Det stod på første sal. De sagde, at de kunne se det gynge op og ned, når der gik nogen forbi. Jeg vil sige, at det var så slemt så. Formanden for betonnormudvalget, som er en lidt større nørd end mig, han sagde, at det var simpelthen forfærdeligt. Hver gang Picolinen kom forbi, så gyngede det hele kontoret. Hun var ikke specielt fed, men jeg synes, han var lidt mere nørdet end de fleste også. Men da vi observerede det nærmere, så kunne vi godt se, at det var et problem. Det var simpelthen op imod 5 mm svingninger, man kunne få sat de der elementer i, bare ved at gå nogle stykker hen ad gulvet. Der var ingen dæmpning i det. Så det der kan være et problem, og jo længere spænd og jo spinkler konstruktioner I laver, jo større er problemerne. Okay, vi kan også have nedbøjninger af anden grund. Det der var nok mere en fejlprojektering. Ude i DR-byen, etageadskillelsen er skubbet pænt op, sat understøttet med sådan nogle soldater, der står og holder loftet oppe. Den der betonplade, den har op imod 10 cm, før de var flyttet ind. De var simpelthen nødt til at gå ind og sætte flere søjler ind.
Ja. Så, kort sagt, hvad er det for nogle krav, vi stiller for at opsummere det? Jamen, vi siger, stivheden og nedbøjningen, de skal hele tiden være i orden. Det vil sige, stivheden skal være stor nok, og nedbøjningen skal være tilstrækkeligt små. Vi vil også sige, at konventionen skal have en tilfredsstillende bestandighed. Det vil sige, den skal altså ikke nedbrydes, og den skal heller ikke falde sammen som et korthus. Det er vores hovedkrav i anvendelsestilstanden. Så det er jo sådan set meget simpelt. Nu er det bare det. Lad os tage den der med nedbøjninger. Vi er enige om, at de skal ikke være for store. Og i gamle dage, der stod det meget klart beskrevet. I reglerne, der stod nemlig, at nedbøjningen må ikke være for store. Det afhænger af, hvad I skal bruge det til. Man er blevet lidt klar i mailet nu. Og der tager man og siger, at hvis det nu er sådan en normal konstruktion, en etageejendom for eksempel, så skal nedbøjningen på etageadskillelsen nok ikke være mere end spændvidden divideret med 250. Det er sådan en god tommelfingerregel. Hvis man nu lavede noget, hvor der ikke var ret meget følsomhed over for nedbøjningen, det kunne være et tag med en vis hældning, jamen så om det bøjer lidt mere eller mindre ned, betyder ikke så meget. Derfor kan vi godt lempe kravet til spændvidden divideret med 150. Det er sådan et normalt krav i praksis. Normalt krav i praksis er også, at hvis det er noget, hvor vi siger, at der skal altså være meget små nedbøjninger, så vil vi måske sige, at spændvidden divideret med 500, men så er det en meget stiv betonkonstruktion. Og når får man brug for det? Ja, det kunne være, hvis man lavede et... lad os sige, at man lavede et butikscenter. Så en ny version af Fisketorvet. Man havde masser af glasvægge inde i konstruktionen, der stod og spændte imellem betonet. Etageadskillelsen over rummet og betongulvet under, så vil vi altså godt have, at afstanden mellem de to betonplader er rimelig konstant af hensyn til glasvæggene. Men det er altså et meget skrapt krav. Vi kan også godt lave det endnu stivere, men altså, så skal der være en god grund til det, fordi det koster meget materiale, det koster meget armering. Godt. Så er der holdbarheden. Armeret beton. Der er to ting, der kan gå i stykker. Det ene, det er betonen, og det vil jeg sige, det er mest et betonteknologisk spørgsmål, som ligger uden for det her kursus. Det andet derimod, det er armeringen. Og armeringen kan selvfølgelig rust væk. Og altså, folk med gamle biler, de ved godt i den her tid, at der er en del, der ruster væk. Vand og salt, der kommer til, er altså noget, der får tingene til at ruste meget. Det gør det også med armeringen i betonen. Hvordan beskytter vi så armeringen? Jo, vi lægger. Hvis dette er en armeringsstang, så lægger vi et betonlag udenpå, et dæklag. Jo tykkere det er, jo bedre. Jo tættere det lag er, jo bedre. Og jo færre revner, eller jo mindre revner, der er ind til armeringsstængerne, jo bedre. Og jo tykkere dæklaget er, jo stærkere og dermed tættere det er, og jo tyndere revnerne er, jo bedre. Men der er ikke en eller anden klar grænse, så derfor så har vi sagt, at lad os forenkle det lidt. Lad os for eksempel tage og sige, at det her miljø, det deler vi op i fire miljøklasser. Vi har den første, passiv miljø, det er simpelthen tørt indendørs klima. Jeg mener, det er der, hvor man kan lægge sin armeringsstang fra sig, og komme tilbage over senere, der er ikke en rustplet på. Passiv miljø er typisk tørt indendørs miljø, og der kan ikke forekomme korrosion. Så er det, hvis vi nu havde sat det udendørs, det vil sige et fugtigt miljø, og der kommer alkalier eller klorider til. Nogle af jer, der ved, hvad alkalier og klorider er. Ja, der var i mindst en finger. Godt! Salt består af alkalier og klorider. Så kommer der tøsalt på. Så kommer der alkalier og klorider til. Hvor kommer tøsalt til? Det gør der for eksempel på vejene. Det gør der på alle konstruktioner langs vejene, fordi bilerne kommer kørende og suger saltet med op. Der kommer klorider til, hvis det er havvand. Det er der i forvejen. Er man i nærheden af havet, jamen så kommer
der er sådan en salttog ind en gang imellem. Så der er masser af steder, hvor der kommer salt på. Altaner. Også noget. Det er altså aggressiv miljø. Det moderate. Jamen, der er ikke ret meget alkali eller klorid, der kommer til. Der kan godt komme lidt, men ikke ret meget. Så står der noget her om frost. Igen, det er et betonteknologisk problem. Beton kan selvfølgelig fryse i stykker, men det er ikke vores problem. Vi er kun interesseret i det med kloriden. Heroppe er vi så den ekstra aggressive. Og der kan vi sige, hvad dækker den over? Den dækker over resten. Det er der, hvor det kunne være lige i vandlinjen på en bro. Der, hvor vi har saltvand hernede, vi har luft her, der er en tendens til, at der sker ting og sager. Det kunne være et lager til salt. Det kunne være en hel del andet, som I normalt ikke kommer ud for. Men det her, det er for os i høj grad et spørgsmål om påvirkning med vand og salt. Og vand og salt, det er korrosion. Så hvad gør vi med de der fire klasser? Jo, vi tager og siger, jo hårdere belastet det er, jo større, jo tættere vil vi have betonen. En tættere beton er en beton med mindre vand i. En beton med mindre vand i har en højere trykstyrke. Vi er ligeglade med sådan set, hvor meget vand de putter i, men af hensyn til holdbarheden, men vi vil meget gerne have de her oplysninger. Jeg mener, der er ingen grund til at sidde og fedt med sin konstruktion for at finde ud af, om man kan nøjes med 3 eller 4 megapascal. Hvis man af holdbarhedsgrunden kan se fra start af, at man får de 35, uanset om man beder om det eller ej, så vil vi lige så godt tage udgangspunkt i det. Derfor interesserer vi også for den slags oplysninger. Dæklaget. Jamen, jo tykkere dæklaget, jo bedre. Derfor den aggressive, der siger vi 30 mm. Eller det gør vi ikke. Fordi hvis I sagde til entreprenøren, jeg skal bruge præcis 30 mm, så vil han sige, jamen der er ikke noget byggebranche, der er præcis. Jeg kan ikke levere 30,000 mm dæklag. Dette er et umuligt krav. Jeg er ikke forpligtet til at prøve at opfylde umulige krav. Men tager man og siger, det skal ligge mellem 30 og 35 mm, jamen så er det et muligt krav. Og så er alt imellem 30 og 35 noget, man må acceptere. Revnerne, jamen, vi kan jo lige skal sige, som det er. Hvis der er en revne fra overfladen af og ind til armeringen, så har vi en motorvej. Det kan godt være, at vi siger, at konventionen skal holde i 100 år, men det tager ikke 100 år for de der kloridioner og vandet at komme fra overfladen af og ind. Det er måske nogle minutter eller nogle timer, men det går hurtigt. Og hvad sker der så? Ja, så starter det på at ruste. Men jo smallere revnen er, jo mindre er risikoen for, at det ruster meget hurtigt. Vi har ikke et problem med, at armeringen ruster væk, hvis det for eksempel tog 500 år. Så er det helt i orden med os. Vi har et problem, hvis det kun tager 5 år. Så derfor kræver vi, at de der 0,2, 0,3, 0,4, og selvfølgelig hernede i den passive, der har vi ikke noget krav, fordi armeringen kan ikke ruste. Det, der står efter her, det var, hvis vi brugte noget forspændt armering. Det bruger man typisk i forspændte konstruktioner, typisk i broer. Det er lidt uden for det her kurs, men der har man altså været lidt mere hys med kravene. Fordi den type armering ruster meget værre end alt det andet. Så, hvorfor interesserer vi os for holdbarhedskravene? Jo, fordi her, der får vi en styrke for ærende. Det vil vi som konstruktionsingeniør gerne vide. Her er der et krav om, at dæklaget skal være mindst så meget. Her er der et krav om, at revnerne må højst være så tyk. Jeg kan sige, at jo større dæklag man laver, jo større bliver revnerne. Så de her to krav, de kan godt trække noget i hver sin retning. Hvis man øger dæklaget voldsomt, så får man meget svært ved at opfylde revnekravene. Og det vil ofte kræve, at man lægger meget mere armering i. Og det ved jeg, fordi jeg arbejder med på Storebæltsforbindelsen, og der er steder, hvor der er lagt 3 gange så meget armering i, som vi har brug for af konstruktiv grund. Der er lagt 3 gange så meget armering i for at styre revnerne. Det var et helvede at støbe ud, sagde de. Ja. Det var noget om holdbarhedskrav, det var noget om nedbøjningerne.
Hvis vi nu har sådan en betonbjælk her, og vi skal finde ud af, hvad er nedbøjningen, hvad er stivheden, hvad kan vi så gøre? Jamen, jeg vil sige, vi vil lave et forsøg. Der er ikke noget galt med forsøg. Forsøg er gode. Forsøg er det, der kommer tættest på virkeligheden. Og vi kunne for eksempel have lagt en bjælke op, sat to presser under der, holdt den igen der, og så belastet den og se, hvordan den giver sig. Det der, det er en bjælke. Det der er en anden bjælke, der minder noget om dig, og her har jeg en arbejdskurve for en tredje bjælke. Nogenlunde samme tværsnit. Ud af X-aksen har vi krumlingen, ud af Y-aksen har vi momentet. Og det vi kan se er, først er den meget stiv, og så er det nok der, den revner. Og så giver den sig mere, og vi har næsten en lineær sammenhæng her. Op til sådan en punkt her, og så begynder det at give så meget diameter, der flyder. Jeg talte noget om, at vi brugte lineær elastiske materialemodeller. Og de er sådan set meget gode op til omkring her, i det tilfælde. Men sandheden er, at i anvendelsestilstand, der er vi altid hernede. Vi kommer kun herop, hvis vi kommer i nærheden af brudet. Og hvis vi lige skulle se, hvordan sådan noget så ud. Yep. Vi har opsætningen her. Vi kigger lige, fokuserer lige på det midterste her. Det var der, hvor vi ville have sådan en arbejdskurve her. Og når du slår noget med YouTube, der, så er det fordi, at jamen, I kan finde på YouTube under det udmærkede område Construct 2800 Lykkeby, eller I kan gå ind på hjemmesiden under videoer og finde linkene der. Hvis vi går op til for eksempel punkt A og ser, hvordan ser den ud, så er vi kommet herop, at kurven har knækket noget, der må være revner i her. Kan I se revnerne? Det er sådan set det rigtige. Det var sådan, måske. Svaret er, jamen revner starter med at være små og tynde. Selvfølgelig gør I det. Og derfor lad os da lige et par trin op til her og se, hvor det begynder at give sig. Så kan I se, der er en revne der, der er en revne der, der er en revne der, der er en revne der. Der er også nogle her, de er ret svære at se. Men det er sådan, det vil se ud i anvendelsestilstand. Hvis jeg fortsætter til der, hvor armeringen begynder at flyde, så begynder I at kunne se, nu er revnerne til at se, ikke? Kan I se det? Godt! Ja, fordi det er nemt for mig at se det. Men jeg er også tættere på lærredet. Ja. Og hvis vi fortsætter fra det, så vil vi se, hvordan brudet udvikler sig. Det tager vi næste gang. I dag holder vi os i anvendelsestilstand, og det er et stykke fra brudet. Yep. Nogle lærerbøger prøver at tegne det der skematisk op. Den kurve, vi så, det var en, der gik op, og så knækkede den lidt, og så kørte den henad her, og så begyndte den at bue noget mere der. Man kan groft sagt opdele det her i nogle områder. Det første er den urevnede, og det bliver den ved med at være indtil vi når op til revnemomentet. Revnemomentet, det er der, hvor trækspændingen i betonen kommer op på trækstyrken, så revner tværsnittet. Og så er der en overgangsfase, og så er vi over i, at tværsnittet er totalt revnet. Og når tværsnittet er totalt revnet, så er alt det her beton, der kunne tage nogle spændinger på langs, jamen det kan ikke mere, fordi der er en hel bunke revner på tværs. Vi kan ikke overføre nogle kræfter på tværs af en luftfyldt revne. Vi har heldigvis vores armering her, men det, der nu virker, det er vores armering her, og det er vores beton nede i trykzonen, og så hver armering, vi måtte have dernede. Og der er det altså, at stivheden falder meget til denne her kurve. Så har vi en lille overgangsfase her. Vi så i forsøget, det var simpelthen så lille, så det var næsten ikke til at se. Når vi kommer langt op, jamen så begynder armeringen at flyde, og nogle gange giver det en skarp knæk, nogle gange bliver det mere buet. Så, og nu kan vi sige,
Kan vi ikke bare altid teste bjælken for at finde ud af, hvor stiv den er? Svaret er, jo, det kan vi godt. Men altså, forsøg er godt. Forsøg er gode. Men de tager jo tid, og de koster penge. Og det kan være ret besværligt. Altså, hvis man for eksempel vil sige, jamen er nedbøjninger på Storebælts Vestbro for store, så er det notorisk svært at få hævet ind i et laboratorium. Vi kan godt lave nogle målinger på stedet og se, hvor meget det gav sig. Men det ville være stort og dyrt. Og hvad skulle vi gøre, hvis det viser, at den gav sig for meget? Derfor vil vi godt regne på tingene. Og der er to situationer, som vi kunne tænke os at regne på. Ved de små belastninger, der kunne vi godt regne på den urevnede tilstand. Det gode ved en urevnet tilstand er, helt tværsnit er effektivt. Stivheden i en urevnet tilstand er stor. Nedbøjningerne er små. Det er rigtig godt. Men går vi til en urevnet tilstand, så skal vi lige tjekke, hvad er største trækspænding. Fordi vi vil være nødt til, hvis vi skal stole på vores beregning af stivheden i et urevnet tilstand, så skal vi lige tjekke, er bjælken virkelig urevnet? Det andet, vi kunne gøre, det var, at vi kunne regne det som. Se. Lad os lege, at alle tværsnit er revnet. Passer det altid? Ja, det ved jeg ikke. Altså, vi kunne kigge på bjælken her, ikke? Herinde har den bestemt revnet. Herude, der er den ikke revnet. Men da stivheden er mindre, når den revner, end når den ikke revnet, så er nedbøjningen, når vi regner den revnet, større, end hvis den er urevnet. Derfor er det altid på den sikre side at regne tværsnittet revnet. Og det er, hvad de fleste gør. Man giver sig så til at regne på, om det kunne være urevnet, enten hvis man bliver tvunget til det. Det kunne være, at jeg sagde, at nu vil jeg se en beregning for det. Eller hvis man står der, og de her nedbøjninger i en revnet tilstand er lidt store, så prøver man at tjekke den urevnede. Okay, det var de to yderpunkter. Alle tværsnit urevnet, eller alle tværsnit er revnet. Hvad så med sådan en bjælk her? Der er en bid, der er urevnet, der er en bid, der er revnet. Kan vi ikke lave noget, der tager højde for det? Svaret er, jo, det er sådan en delvis revnet tilstand. Der står noget i julekørt 2 om det. Personligt har jeg aldrig brugt det. Der er ikke meget at hente. Men man kan måske spare en 10-20% nedbøjning på en god dag. Så det er en beregning. Lav den den dag, I er tvunget til det. Godt. Hvis du nu tager sådan en bjælke der, og jeg skal lige finde to steder at lægge den. Har så en bjælke der, og vi sætter en belastning på her. Vi sætter en endnu større belastning på her, og nu skal vi regne nedbøjninger ud. Hvad gør vi så? Jo, det første, vi siger, det er, hvis vi vidste, hvad stivhed den havde, hvad EI var, så var det måske meget simpelt, eller altså er det meget simpelt, fordi så er vi slå op i teknisk stobi. Der er et kapitel der om, hvad er nedbøjninger af en linær elastisk bjælk, hvis vi for eksempel har en belastning her. Den må regne ud med teknisk stobi i hånden. Det går meget nemt. Vi kan også regne ud, hvad er nedbøjninger, hvis vi har en belastning her. Jamen, så har begge typer belastninger. Jamen, så tager man løsningen for den ene og lægger sammen med løsningen for det andet. Det er superpositionsprincippet. Det gør, at vi kan slå alle de der formler op i teknisk stobi. Det vil jeg anbefale, at vi gør her i kurset. Det eneste det er så, okay, hvad er EI? Hvad er bøjningsstivheden af tværsnittet? Og det er det, vi enten er nødt til at lave forsøg eller lave beregninger. Og til beregningerne, vi skal bruge nogle materialemodeller. Og jeg sagde, at vi vil godt regne lineært. Og nu kigger I her og siger, de der kurve, de er linære elastisk, stift plastiske. Ja, men materialemodellen for stål er linære elastisk, stift plastisk, men i anvendelsestilstanden er vi altid nede i det elastiske område. Armeringsståls E-modul er 200.000 megapascal, eller 2 gange 10 femte megapascal. Hvis der er nogen af jer, der har stålkonstruktion, så vil I sige, hov, det var et andet E-modul, vi havde på stål i stålkonstruktion, og svaret er, ja, det er det. Det er en lidt anden type stål, den bliver produceret anderledes.
Men de her 200.000, de plejer at passe med næsten al armering. Rustfri stål har en lidt anden. Specialstål kan have en lidt anden, men det der, det er generelt det, der passer. Betonen, jeg tror, I så sidst, at en så har man en meget krum trykarbejdskurve. Og det er jo ikke til at regne med. I hvert fald ikke nemt. Så der tager vi også og siger, jamen hov, det er linaelastisk, stift plastisk, men vi holder os til linaelastiske, eventuelt med noget revnet hernede. Men vi regner linaelastisk i anvendelsestilstand, et E-modul med et E-modul, som er 70% af start-E-modulet. Det kan vi teste os til, eller vi kan få beton under 50 megapascal trykstykke regnet ud med det her udtryk. Igen, der er ikke noget galt med forsøg, men det er altså billigere bare at regne det ud. Godt. Kan I huske, at jeg talte om krybning sidste gang? Det var sådan noget med, at vi lægger en belastning på, det giver sig noget, og så kommer den tilbage 3 år senere, og så havde det givet sig mere. Okay, hvordan håndterer vi det? Jo, vi siger, der er 2 situationer, vi normalt er interesseret i at regne på. Der er korttidslasten, det er det. Vi går ind i et rum, vi kører vores bil ind på et etagedæk. Det giver sig et eller andet. Det er korttidsdeformationen. Den anden deformation, der interesserer os, det er den, der er efter uendelig lang tid. Og det er som regel noget for en mindre belastning, fordi altså det, man kan have sat på en konstruktion i en kort periode, er selvfølgelig meget mindre end det, man har liggende der i snit. Men vi er interesseret i begge dele. Korttidsdeformation og langtidsdeformation. Man regner det på præcis samme måde. Den eneste forskel er E-modulerne. Ståls E-modul, jamen det er det samme, uanset om vi belaster stålet i 5 sekunder eller i 50 år. Det er samme deformation. Betonens E-modul er en langtidslast, altså uendelig lang last, er lige med det, vi fik for korttids E-modulet divideret med 4. Så korttidslast, jamen så har vi det der E-modul på 37.500 gange osv. Langtidslast, så er E-modulet en fjerdedel af det for betonen. Stålet er det samme, kort tid og lang tid. Er der skudt genvej et sted eller 3 her? Ja, det er der, men det plejer sådan set at passe meget godt. Så kan I sige, jamen hvad nu? Hvad nu? Jeg har en belastning på, den står der ikke i uendelig lang tid, den står der kun i 3,5 år. Hvad gør I så? Jeg vil sige, hvis I er smarte, så starter I med at sige, ja okay, hvis jeg nu på den sikre side regner med, at den står der i uendelig lang tid, så var E-modulet en fjerdedel af korttids-E-modulet. Hvis I vil have det finere, jamen så er det ind og regne på krybfunktioner og finde ud af, hvor meget flytter det her E-modul så. Og så vil det godt være, at det ikke var en fjerdedel, så vil det godt være, at det var en tredjedel. Men det vil ikke ændre ret meget på nedbøjningerne. Så derfor, korttid- og langtids-E-modul. Når vi så kommer lidt længere, vi skal til at regne på sådan et tværsnit, hvor der både er beton og armering i, så har vi ofte brug for at vide, hvad er forholdet mellem stivhederne. Hvor mange gange stiver er stålet end betonen? Og det plejer vi at betegne med alfa. Alfa, som er stålets E-modul, det vil være betonens E-modul. Ved langtidslast, jamen der regner vi ud på samme måde, det bliver så 4 gange alfa for korttidslast. Og som sagt, vi kunne godt regne betonens E-modul ud med den her formel. Og så dividerer det op i ES. Det kunne vi godt, og det er også fuldstændig i orden. Vi kan også vælge at sige, er der ikke nogen, der har regnet det ud før? Jo, det er der. Det står blandt andet i tabel 4.2, og der kan man se, hvis det var en beton med trykstyrke 30, så var alfa for kort tid, det var lige med 8. Og hvis jeg brugte det til at regne ud, hvad betonens E-modul var, så dividerede 8 op i den her ES, så fik jeg 25.000 megapascal. Hvad nu, hvis jeg ikke havde skudt genvej? Hvad nu, hvis jeg havde sat mig ned og regnet det ud ved hjælp af formelen? Så kan jeg sige, så har jeg ikke fået 25.000. Så jeg havde fået 25.152 megapascal. Det er så lille afvigelse, så det betyder intet. Og I er
fuldstændig velsignet til at gå til det, på den ene led eller på den anden led. Altså regn E-modul ud og regn alfa ud, det er i orden. Slå alfa op og regn E-modulet ud, det er også i orden. Ja. Lidt spørgsmål her. Fordi så er vi nået dertil, at jeg skulle tale om de urevnede tværsnit. Men vi er også nået dertil, at jeg har talt i 36 minutter. Og det vil sige, at jeg tror, at vi har brug for en pause. Prøv at være tilbage her 12:15.